Så skal vi have bundet du mere. Det vil være lang tid siden. Og jeg har lige fået en mindre ordre ind på tre softtail damsel nymphs. Så tænkte jeg, så kunne jeg lige så godt lige bruge lejligheden til at lave en video af den. Det er en lidt den er ikke så vanskelig, men den tager lidt tid at lave. Og den her version, den laver jeg med fire ben i stedet for seks, for jeg tror helt ærligt ikke på, at det gør den store forskel, og det ser i mine øjne i hvert fald lige så godt ud. Så lad os komme i gang med fluen. Til at starte med, der har vi de her, sådan der bliver brugt til hale, hvad man skal kalde den, krop, bagkrop. Det er simpelthen et kaninstrip, som er klippet spids, og så er alle hårene klippet af opad, undtagen de nederste her. Dem trimmer vi lige lidt til sidst, men det kommer simpelthen til at være en meget, meget bevægelig bagkrop på den her flue. Og krogen i det her tilfælde, det er en Owner Kappa, størrelse 10. Lad os komme i gang. Vi bruger noget olivenfarvet pindetråd. Kører vi lige på her. Sådan. Og så skal vi have et par kuglekædeøjne. Jeg ved ikke hvad størrelse, det er en medium jeg bruger her. Tada. Siger jeg ikke så meget, når jeg binder kuglekæde øjne fast. Det kræver meget, meget stor koncentration fra min side af. Jeg tætter tørnen. Lidt OCD, det har man vel altid. Så plejer jeg lige at lægge en lille plat lak ned her. Jeg ved ikke, om det gør den helt store forskel, men det holder da vel sammen på det. Det er bedre end ingenting. Kan jeg også bruge sekundlim i stedet for. Så binder vi her ned til cirka til, hvad hedder det, mod her. Og så skal vi have vores bagkrop på. Sådan der. Sørg lige for, at den sidder ordentligt. Det er sådan lidt en smagssag, hvor langt man vil have, at den her bagkrop, den sådan skal stikke ud, men jeg tror det her, det fungerer meget godt. Det skal bare være sådan, så den ser levende ud. Den skal ikke være for lang, fordi så der tager fisken jo bare den i stedet for. Ser godt ud det der. Og så skal vi. Så skal vi have fat noget bast. Jeg har der noget lige her. Og det skal ikke være så voldsomt meget, så jeg plejer faktisk at klippe et stykke af, folde det helt ud. Og så er det cirka dobbelt så bredt som det her. Og så halverer jeg det. Og så folder jeg det lige.
Det bliver helt automatisk smallere end, det kan godt virke sådan lidt bredt, men det bliver smallere, når man binder det på. Så skal det lige have et buk, og det er bare sådan lidt, hvad man lige, jeg plejer at give det, hvad der svarer til en 3 mm. Sådan der. Så trækker vi det bagover igen. Sådan der. Så skal vi have noget dubbing på. Jeg bruger noget opossum dubbing. Dark Olive. Super, super, super lækker du. Den er helt vildt let at arbejde med. Nu skal jeg lige tage lidt mere. Så skal vi lige have det. Som jeg vist har sagt tidligere, så nogle af de andre videoer, så foretrækker jeg egentlig at hellere bruge lidt mindre dubbing, end at bruge for meget. Så kan man altid smide noget mere på hen ad vejen. Det er ikke nogen synd at binde tilbage, hvis man kan sige det på den måde, men det kan nogle gange være noget bøvl, hvis man har for meget dubbing på. Så skal vi have nogle gummiben, og i det her tilfælde der har jeg nogle, der hedder Silly Legs. De ser sådan her ud. De er egentlig mest valgt, fordi de passer til, farvemæssigt passer de godt til fluen, men hvis I vælger at bruge nogle andre, så tror jeg sgu også, I fanger fisk. Jeg tror ikke, det er det, der ødelægger fangstretten. Det så I nok ikke, men sådan en af de her ben har jeg klippet af, og så har jeg halveret det. Så bukker jeg det lige rundt om. Og kører vi den op. Så har vi den sidste. Sådan. Den skal jeg selvfølgelig lægge om på den anden side. Sådan der. De to bagerste, de må selvfølgelig godt vende lidt bagud, men det kommer helt af sig selv, fordi nu skal vi have noget mere dubbing på. Og det kører vi ind imellem benene. Høhø. Så kommer de til at ligge, som de skal. Så har vi forbenene, og de går lige langt nok frem, så dem holder vi lige tilbage her. Så kører vi noget dubbing ind. Sådan der. Og vi skal have noget
så skal vi have resten. Så sidder de her ben jo super godt. Sidder og flagrer godt der. Dem kan man selvfølgelig altid klippe. Jeg vil nok jeg vil vælge at klippe forbenene. Det vil jeg ikke. Måske halvere dem. Og så lad bagbenene her, dem vil jeg lade være, som de er. Men det er en smagssag. Så skal vi have fat i vores bast igen. Det skal nemlig lægges hen over, som sådan lidt. Jeg ved ikke om det er rygskjold eller en vingekasse, eller hvad man nu skal kalde det. Så det binder vi ned bag lang. Folder det en gang bagover igen. Så skal vi have lavet et knæk mere, ligesom vi lavede nede på halen. Og igen cirka 3 mm. Rammer man 2 eller 4, så tror jeg ikke, der sker noget ved det. Sådan der. Og kører vi ned foran. Sådan der. Så skal jeg lave et hoved. Et hoved, et bitte hoved. Og vi slutter af med Mr. Whip. Lak på. Jeg har glemt at sige, at fluen her, den er, jeg tror faktisk, den er lavet til, primært til åen. Og så skal den imitere guldsmedlarver, men fået at vide her, faktisk er vedkommende, der har bestilt dem, at de fungerer godt som imitationsfiskeri i Pudentek også. Så det forventer jeg da, at det skal testes. Sådan, som man kan se, så er jeg lige ved at trimme halen lidt til her med en skalpel. Det skal ikke for voldsomt, men den skal jo heller ikke være alt for lang fluen. Så ja, det var sådan set det. Softail Damsel Nymph. Knæk og bræk.